Mit navn det er Lars, og jeg har opfundet Powerpacken. Og hvad kan den så? Ja, den kan noget, som jeg egentlig ikke kan forklare andet, end jeg er nødt til at opfinde et nyt ord. Blødt luft. Den kan lave blødt luft. Hvad er så blødt luft? Jo, her ser du almindelig luft. Det er fyldt med statisk elektricitet. Statisk elektricitet er oplagret energi, der findes overalt i luften og i alle andre ting for den sags skyld. Når almindelig luft, der er fyldt med statisk elektricitet, møder min Powerpack, så stjæler Powerpacken den oplagrede energi. Og bagefter, så har man blødt og afslappet luft. Tag det roligt. Og hvad kan man så bruge en Powerpack til? Jo, du har måske en produktion, der pakker ind, pakker ud, trykker ting, skærer ting, sliber ting, maler ting, laver printkort. Alt hvad der har med maskiner, der kører amok. Alle de maskiner, de fungerer i almindelig luft, som vi jo ved er fyldt med statisk elektricitet. Og når man så pumper almindelig luft ind i din produktion, så har vi balladen. Hvis man derimod sætter en Powerpack med en DNA-helix, det kalder jeg den, i indblæsningsluften til din produktion, så får du blød luft. Og blød luft, det er der ikke nogen ballade i. Men det er jo genialt. Hvordan virker det? Det har jeg ikke tænkt mig at fortælle dig. Der skal også være noget på kistebunden til ungerne. Hvad kan man ellers bruge blødt luft til? Køl og frys. Når man blæser blødt luft ind i et køle-fryseanlæg, så falder temperaturen med 2-4 grader, og så kan man spare mellem 5 og 20% strøm. Man kan også putte Powerpacken ind i udsugningen på en hjemhætte. Det er i industri eller bare et almindeligt køkken. Når man steger i almindelig luft i dampform, så tiltrækker det sig en masse os og fedt. Powerpacken ændrer madosen til blødt luft og vand, og du kan faktisk få en fedt- og lugtreduktion på mellem 30 og 80%. Så er der kloakken. Man kender problemet med, at brønden kan oversvømmes. Det skyldes det fedtlåg, der opbygges fra f.eks. restauranter, hvis tilførsel indeholder meget fedt. Ved at putte en Powerpack ned, så opløses fedtlåget til små fedtbolde, som pumpen sagtens kan klare og derved sende videre i systemet. Vi kan faktisk næsten fjerne fedtophobningen i brødene. Du kan også bruge Powerpacken i kølevandet på en drejebænk. Kølevandet rådner meget nemt og på få dage og skal skiftes med jævne mellemrum. Men med Powerpacken, der kan du holde vandet frisk i meget længere tid, og du kan halvere skiftningen af vand og rens. Du er altid velkommen til at ringe til mig, Lars, hos Biotech Innovation, så finder vi ud af, om noget af det her virker for dig. Skal du have en lille en til sidst? Prøv at tage en Powerpack og læg dig oven på en sej bøf. Lad den ligge der i 10 minutter. Inden i bøffen opsuger Powerpacken den oplagrede energi, som er bundet i bøffens fiberstruktur. Du kan altså lave fiberstrukturen om i kødet, så det bliver saftigt og mørt. Nu er bøffen ikke så sej længere og smager meget bedre.